Først spørge, hvem er du? Jamen, mit navn det er Liv Simonsen, og jeg er kropsterapeut. Det vil sige, at jeg skal sørge for, at krop og sjæl og psyke hænger godt sammen, for at vi i vores hverdag har det godt og har en god balance. Hvor lang tid synes du, at man skal arbejde i ugen? Ja, sådan uden det påvirker ens arbejde og sådan fritid, så man ikke går ned med stress og sådan. Jeg tænker, det er meget individuelt, og hvor meget hver person egentlig kan holde til, og hvad man synes er nok. Så det synes jeg er svært at svare på, men for mit eget vedkommende, der er jeg måske her 25 timer i ugen, men så laver jeg jo meget arbejde ved siden af i forhold til markedsføring og Facebook og sådan noget. Hvad synes du, man kan gøre for ikke at blive for stresset og få en mental sygdom for den sags skyld? Jeg synes, man skal så vidt muligt prøve at tilpasse sin hverdag, så man har tid nok. Tiden, det er virkelig en tidsrøver, det der med, at vi skal skynde os, og vi skal nå, og vi skal videre til det næste. Så det her med at være mere til stede i nuet. Jeg tror meget af det, som mange bliver stresset over, det er det her med, at vi skal leve op til noget, vi skal bevise, vi skal præstere, og hvis vi lige kan gøre det lidt bedre end naboen, så er det allerbedst. Ja. Hvordan kan man sådan sammensætte fritid og arbejde, så det bliver sådan en plan, hvor det er, at man har tid til begge dele, og man synes begge dele er sådan fedt, eller hvad man kan sige? Jeg tænker, det handler rigtig meget om også at have et arbejdsliv, som man er glad for, så man kan stå op til hver dag og glæde sig til at komme afsted til. Er der sådan en måde, hvor man kan håndtere stress, som det ikke påvirker en sådan alt for meget i fritiden og på arbejde og sådan noget? Jeg tænker, at det handler rigtig meget om det mentale, altså ens mentale mindset. Det der med, at man tager én ting ad gangen og forsøger at være i nuet og holde fokus. Ja, hvordan synes du, man kan sikre sig, at ens arbejde det er i lighed med ens personlige værdier? Men det er jo det der med, at man kan stå inden for det, man gør og det, man laver. Ja. Så ens værdier og ens arbejdsliv netop hænger sammen. Din persontræk, hvordan det sådan fungerer med dit arbejde? Sådan, du arbejder med noget, du godt kan lide? Ja, lige præcis. Ja. Jamen det er jo det her med, at man arbejder netop med noget, man godt kan lide, og noget, som man interesserer sig for, og at man kan stå inden for det, man også gør i sit arbejde. Ja, det kan jo lade sagtens hjælpe på at sådan ligesom stå om morgenen og ikke gå ned med stress lige nok, fordi man synes, at arbejdet er fedt, og man ikke gør det, fordi at det skal man bare gøre, men også fordi at man gør det for ligesom at have noget at lave på den måde, som man også synes er sjovt selv. Ja, netop det her med, at man ikke bare går på arbejde, fordi nu skal vi tjene nogle penge, men at man netop synes, det er fedt at stå op til, og det er spændende, og det giver en noget godt. Ja. Hvordan kan man håndtere stress, så det ikke påvirker balancen mellem arbejde og fritiden? Der tænker jeg igen, det er vigtigt det her med at kunne være så meget til stede i nuet, og ikke tænke så meget i, hvordan var det engang, eller hvad er ude i fremtiden. Okay. Det der med hele tiden at være for meget foran, men det der med lige at huske at være i nuet og være i det, man egentlig har gang i. Ja. Så er der vel også nogle områder, hvor man ligesom kan prioritere ens tid. Tidspunkt, tænker du? Ja. Jeg tænker der igen, at man kan prioritere sin dag meget, hvad er det, man bruger den til. Og igen, så synes jeg, at det mentale er utrolig vigtigt, at man mentalt set også bruger sine tanker rigtigt. Altså at man tænker positivt, og igen, det her med at være i nuet. Prioritere, er der noget, jeg kan skære væk? Er der noget, jeg bruger for meget tid på, som ikke stemmer overens med mine værdier, eller værdifulde? Er der noget, der stjæler min tid? Er der sådan noget, hvor man kan måske hjælpe med ikke at få stress, noget, hvor man kan forebygge ikke at få stress på en måde? Altså i mit arbejde, der arbejder jeg jo rigtig meget med stress, og der er rigtig mange forskellige øvelser og teknikker, man kan bruge for at både forebygge stress, men også når man så har fået stress, at man sådan kan stress hoved og krop og sind af igen. Kan du sige, at nogle øvelser, som man kunne lave for eksempel? Det kunne være vejrtrækning, der er rigtig vigtigt, at man har en god dyb vejrtrækning. Jo mere overforladelse den bliver, jo mere skal vi skynde os, og altså det giver bare for meget stress, og en god vejrtrækning, det der med at have styr på tankerne, ro på tankerne, tage én ting ad gangen, og så er der også nogle forskellige punkter, man kan gå ind og trykke på, for sådan at kunne få ro på. Det kan, for at få ro på hovedet, jamen der kan man blandt andet lægge hænderne på panden, bare lige nogle minutter, fordi så får man blodet til hovedet igen, og så kan man tænke meget mere klart, end man stresser rundt i sit hoved. Der er også nogle af de mere sådan der simple ting, man hører om, det der med, at man skal gå en tur og
Ligesom Lige bare præcis. koblet fuldstændig ud. Komme ud og få noget frisk luft og gå en tur og få sig rørt lidt. Ja. Det er nemlig også rigtig godt. Altså, Sørge for at få god søvn også. Få noget godt mad, altså at man får noget sundt og nærende mad. Ja, og så en sidste spørgsmål. Hvorfor tror du, folk er begyndt at skære mere ned på deres arbejdstid? Det er noget, vi har undersøgt. Altså, folk de går ned på arbejdstid på grund af sådan noget stress og Ja. trivsel og sådan noget. Jamen det tror jeg helt sikkert, de gør, fordi at nok noget af det, det her med, at de vil gerne have tid til deres familie, og også være noget, når de så er hjemme. Og jeg tænker også meget af det, der gør, at folk bliver stressede, det er nok arbejdet, det her med, at jeg skal skynde mig, jeg skal nå, jeg skal leve op til, jeg vil gerne have en karriere. Det hele, det ligesom på en eller anden måde skal gå op i en højere enhed. Så jeg tror, mange fravælger og skal arbejde så meget, fordi at så kan de netop være noget for familien og sig selv. Jeg læste, at det der med, at man kan arbejde fra telefonen af, at det også gør sådan, at du arbejder mere fra forskellige steder. Så hvis man nu ikke havde en arbejdstelefon, så man kunne arbejde derfra, tror jeg så, at det vil hjælpe på, at folk de ikke tænker så meget over det, men i stedet for at lave noget andet. Det tror jeg da helt sikkert. Og jeg tror også det her med, at man kan arbejde hjemmefra nu, det fandt man jo i hvert fald ud af under coronaen, det der med, at når man var derhjemme, så blev man faktisk heller ikke så forstyrret, som når man var på arbejde. Og man siger faktisk, at hver gang man bliver forstyrret, så går der 11 minutter, før man egentlig er helt fokuseret igen. Så hvis man nu er på en arbejdsplads, hvor man sådan hele tiden nogen kommer og hiver i en, jamen så bliver man jo på en eller anden måde stresset. Ja. Man kan da også være i skolen, hvis du for eksempel læser en bog inde i klassen eller sådan noget. Så der er mange, der foretrækker, at man ligesom sætter sig et sted for sig selv og Lige læser. præcis. Fordi det er svært det der med, at jeg skal koncentrere sig, så kan man høre nogle lyde her og et eller andet i baggrunden og ser et eller andet ud af øjenkrogen. Det gør bare, at man bliver distræt. Tænker jeg, ja. Ja.